Godmorgen, det er første dag i Spirit Week, og i dag er det pajamas day, så skal lige vise jer mit outfit. Jeg kommer også til at vise nogle af de andres outfit i skolen. Så jeg har den her hygge sweatshirt på, fordi jeg tænkte, at det kunne være meget sjovt sådan at have dem vide, hvad hygge betyder, fordi jeg elsker hygge, og jeg bruger det ord så meget, og jeg savner at bruge det virkelig meget. Og så har jeg bare sweatpants på. Altså sådan, det er bare mega chill. Så jeg glæder mig mega meget til at se, hvad de andre har på, om de overhovedet har nattøj på, eller om de har droppet det, fordi man behøver ikke at være med, men det er sådan, det er meget sjovt, hvis man er med, så jeg vil gerne prøve at være med så meget jeg kan i Spirit Week, fordi det har vi jo ikke i Danmark. Pajamas day. I don't know what we're doing. It's beautiful. So funny. Short sleeves. Morgen. I dag er det dag 2 af Spirit Week, og i dag der er det Harry Potter Day, og det er sådan ikke rigtig Harry Potter Day, men Harry Potter Day på samme tid, fordi i Harry Potter er der de der fire huse, Gryffindor, Ravenclaw, Slytherin og Hufflepuff. Og hvert hus har så en farve, og det betyder så også, at hver årgang har fået en farve, og seniors de er Ravenclaw. Hvilket betyder, at vi skal have blå på, og jeg er ikke gået så full out i dag, men jeg har stadig blåt tøj på. Okay, så jeg har denne her mørkeblå trøje på. What, den ser lilla ud her, men den er altså blå. Og så har jeg bare blå jeans på. Altså sådan, der er ikke mere der. Det er mit outfit i dag, men jeg håber, at nogle af mine venner har federe outfit, så jeg kan vise jer dem. Okay, så jeg bestemte mig lige for at tage mit hår op i sådan en scrunchie, fordi den er blå, og så tænkte jeg bare, at det var lidt mere blå end det andet. Nu skal jeg i skole her lige om lidt, og jeg valgte at tage min coverjakke på for mere blå, og jeg har jo den her på, og den her, og så min blå jeans. Så jeg vil sige, at jeg er okay spirit i dag. Det blev lige bedre med denne her og jakken. But everybody's wearing blue. We had a hashtag selfie. Guys, are you okay, så nu er vi på vej i skole. og jeg nåede ikke at lave en update her i morges, fordi jeg havde super travlt. Men i dag, der er det Your Favorite Movie Character Day. Og jeg har ikke lige tid til at vise mit kostume, fordi det ligger hernede i min taske, men jeg glæder mig så meget til at se andres kostymer. Jeg tror, det bliver så fedt. Oh my god. Wow, det der var en hurtig dag, og klokken den er nu 10, og jeg har fri allerede, og det er også derfor, det har været mega svært at filme i skolen i dag. Jeg plejer nemlig at have mere tid til at nå at filme folks kostymer og sådan noget, fordi vi havde ikke noget lunch i dag, og jeg har først drama senere, men jeg tror, at folk de når sådan ud af deres kostymer til den tid. Så ja. Jeg fik aldrig vist mit kostume. Det var rimelig lamt, men det var et ret godt kostume, fordi jeg behøvede nemlig ikke at have et kostume på. Min mor kom nemlig op med den her mega god idé, at jeg bare kunne tage et tæppe over hovedet og farve mine fingre rød, og så var jeg E.T. Så det har egentlig bare været mit kostume i dag. Og så har jeg jo taget nogle billeder af nogle af de rigtig gode. Dem kan I jo også lige se, men ja, der er nogen, der går full out. Det er mest dem på dramaholdet, fordi de bruger sådan deres gamle kostymer fra
teaterstykker og musicals og sådan noget. I found a super old wig. Godmorgen, og det er dag 4 af Spirit Week. Det er torsdag, og det er Western Day, og jeg har ingenting at tage på i dag. Så i dag der kommer I bare til at se rigtig mange af de andres kostymer, fordi jeg har ikke noget til temaet, og jeg gad ikke til at bruge penge på noget. Så jeg kommer bare til at nyde de andres kostymer i dag. Og nu glæder jeg mig rigtig meget til at komme i skole til at se deres kostymer. Nu er jeg kommet i skole, og alle de har deres cowboy-tøj på. Og jeg har lige fået en bandana, så jeg er lidt med i school spirit i dag. Nu har jeg lige fået lov til at låne en cowboy-hat. Så nu er jeg rigtig med i Spirit Week i dag. Okay, lige nu, en del af Spirit Week, det er, at hver dag, der prøver de at gemme 2 flag her på skolen. Og der er gået hele dagen, og der er stadig 1 flag, der mangler at blive fundet. Og folk, de går helt crazy efter at finde det der. Godmorgen og velkommen til dag 5 af Spirit Week. I dag er det school colors. I kan nok godt gætte, hvilke 2 farver det er. Det er nemlig orange og sort. Og det er grunden til, at jeg har den her Roskilde bøllehat på. Fordi den bare passer med i farverne. Og så har jeg en skoletrøje på. Og så har jeg bare sorte bukser på. Og jeg glæder mig så meget. I aften er der football game. Så det skal nok blive mega fedt. Her kan jeg lige se mit outfit lidt bedre. Så alle de har orange og sort på i dag. Olivia! Og jeg kan lige vise nogle af alle de andre. Men jeg har ikke noget. Jeg har min hat og min trøje. Og det er godt nok. Hjem fra skole. Det er mega varmt. Men wow, det har godt nok været en vild dag.
Vi har haft 2 samlinger på skolen i dag. Og det har været så sjovt. Virkelig sjovt. Seniors, de vandt. Ka-ching! Jeg er jo en senior, så vi vandt. Og det, man så kan vinde, det er en donut day og movie day. Vi har faktisk stadig en opgørelse i dag. Fordi senere i dag, der er der parade. Og hvem, der har sådan den pæneste vogn, vinder de sidste point. Og ja, jeg håber bare, vi vinder. Fordi jeg vil mega gerne vinde præmien, så ja. Nu er jeg på vej op til paraden. Dramaholdet, de skal nemlig gå i paraden. Så det er spændende. Men en stor del af dramaholdet skal faktisk ikke gå i paraden. Eller jo, det skal de. Men de er nemlig også i band. Så de skal gå med bandet i stedet for med dramaholdet. We are the oncoming football game. Yay! Nu er vi på vej til homecoming, og jeg glæder mig rigtig meget. Homecoming, og jeg er så smadret. Jeg er så træt. Og jeg har glitter over det hele. Fordi min kjole havde så meget glimmer, at det sad fast over det hele. Da jeg blev kørt til homecoming, så var bilen fyldt med glimmer bagefter. Men ja, den var så smuk, og jeg elskede min kjole, så det var okay. Jeg vil lave en update i morgen tidlig på, hvordan hele Spirit Week har været og homecoming har været. Okay, det er så nu 10 dage siden, jeg var til homecoming, og jeg har stadig ikke filmet nogen update. Men jeg vil nu lige fortælle mine umiddelbare tanker om homecoming og Spirit Week. Jeg elskede Spirit Week. Det var det fedeste.
Det synes jeg virkelig, at man mangler i Danmark. Og man er bare så stolt af at være en del af ens skole, og man vil bare så gerne være en del af det hele. Vi tabte desværre vores football game, men det er helt fint. Altså, jeg havde en god aften alligevel. Og selve dansen, den var fin nok. Altså sådan, jeg havde det, i starten der havde jeg det ikke mega fedt. Da jeg så posteren sagde, at det kun var 3 timer, så tænkte jeg, 3 timer, det er godt nok kort tid. Men når man var der, så var 3 timer rigeligt. De første 45 minutter af dansen, der vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle gøre mig selv. Og det var der ikke rigtig nogen, der gjorde. Så det var ikke så fedt i starten. Men så, og musikken var også rimelig dårlig. Men senere, så vendte man sig bare til det. Og så havde man det bare så sjovt, som man nu kunne. Og jeg var sammen med nogle fra drama, og nogle af de andre udvekslingsstudenter, og det var bare rigtig sjovt. Jeg havde en rigtig god uge, og jeg synes virkelig, det er noget, man burde bringe til Danmark, fordi det er så fedt. Men tak, fordi I har set den her video, og håber, I vil se med på min næste video. I kan også skrive nogle videoidéer til, hvad det er, I gerne vil se herovre. For eksempel at filme mere op på skolen, fordi det kan jeg sagtens gøre. I kan bare spørge, eller vise jer mit værelse, eller hvad I nu vil have mig til at gøre. Så gør jeg det bare, så skriv det her ned i kommentaren, så kan jeg se det, eller skriv til mig privat. Ses i min næste video. Hej!